Hej derude, og velkommen til Unisport Web TV. Her på bordet foran mig, der står der et par Adidas F50.7 Tunet. Det er et par ældre støvler, og hvorfor står de her? Jo, der er en sjov historie bag. Fordi i september 2007, der købte Rade Pritja, som dengang spillede i AaB, de her støvler hos os. Der tænkte vi, hey, vi giver Rade de her støvler til en særdeles fordelagtig pris, og så beder vi ham sende dem tilbage til os, eventuelt med en autograf, når han er færdig med at spille i dem. Han skrev på støvlerne, sendte dem tilbage til os, og de står, som I kan se, nu her. Siden vi fik dem igen, der har de stået i vores vindueskarm som pynteobjekter. Men vi synes, i forbindelse med, at FCK nu skal møde Rosenborg, hvor netop Rade Pritja spiller, at det vil være sjovt at hive de her støvler frem igen. Hvad kan jeg så bruge det til, Jakob? Sidder du sikkert derude nu og tænker. Kan jeg vinde de her støvler? Og ja, det er lige præcis, hvad du kan. Vi har nemlig bikset en Facebook-konkurrence sammen, hvor vi netop sætter de her støvler med autograf på højkant, så du har mulighed for at vinde dem. Alt du skal gøre for at få den her mulighed, det er at gå ind på vores Facebook-side, så skal du tagge dig på et af de billeder, der ligger inde i konkurrencegalleriet, og så er det ellers bare at krydse fingre og håbe på det bedste. Det er meget vigtigt, at du kun tagger dig på et enkelt billede, og hvis du tagger dig på flere, jamen så er din konkurrencetilmelding desværre ugyldig. Jeg har ikke mere til dig end at sige, kom ind og tag dig, inden konkurrencen slutter på fredag kl. 14, og så er det bare, som sagt, at krydse fingre og håbe på det bedste, for at du kan få de her samlerobjekter til at stå derhjemme. Det er jo ikke hver dag, man får sådan en mulighed. Jeg har ikke mere til dig i dag. Ha' det godt, til vi ses igen her i Unisport Web TV. Hej så længe.